Eyes ready. Eyes ready. Goddag og velkommen tilbage til Hitman. Det er champagneafsnittet. Yay, tillykke. Yay, godt nytår. Oh, nice om der. I ain't got time for this shit. Man. I am 1 week away from retirement. I am always 1 week away from retirement. It's the wife. Det er cancer. Hvis I ikke har set mig i Janniks Bodycop mockumentary Politi og Røver, så prøv at gøre det. Ligger på Facebook.com skal også dreje en masse stereo movies. Yes. Ja, den ligger faktisk også på YouTube. Ja, den gør. I kan faktisk inde i Spilministeriets subbox er masse stereo faktisk. Den kan I lige klikke ind på, og så gå ind og se. Der ligger også VHS med Vladimir Kennedy. Nå ja, det er rigtigt. Den har sådan absurd mange views. Ja, ja. Og folk har kommenteret, fedt mand. Ja. Det er fedt, der er nogen, der har lagt det her. Ja, men jeg synes, det var fordi, jeg tænkte, den kommer verden til at mangle. Det påtager jeg mig. Ja, det er fedt, at du har påtaget den. Det er også fedt, at den ligger på vores kanal. Ja. Sammen med alle vores kortfilm. Så ligger der lige... En Vladimir Kennedy VHS video. Ja. Politikens special video. Ja. Det er altså en god VHS. Ja, det er det. Men det er også fordi, at det virker som DR havde slettet det fra deres kartotek. Så derfor synes jeg, at der må være nogen, der ligesom skulle sørge for, at det levede for evigt. Det er fucking sjovt. Ja, det er altså det. Vladimir Kennedy, det er genialt. Nu laver han kage i lysken. Ja. Det er, men Gordon han laver stadigvæk sketches på YouTube, faktisk. På YouTube? Ja. Ja. Jeg ved, han laver meget teater. Ja. Han er Bjørnskov. Kender ham jo, fordi de er jo sådan venner. Nå. Jeg vil gerne være venner med Gordon Kennedy. Jeg tror, han er hun er bare the bomb. Bare Janne kender sådan en dame. Hvor gammel er hun? Hun er sådan, altså... Hun er ikke gammel, men hun er vel over 50. Ja. Hun er 50 plus, og hun er bare total nice, og hun hedder Hanne. Ja. Hun er bare awesome. Ja. Hun er en delightful old lady. Hun er revykonge, dronning, ja. Nummer to. Ja, hun er lige under Gita Nørby. Ja. Så er der Hanne. Ja, det, du mener Lisbeth Dahl. Ja. Det gør jeg blander også altid de to sammen. Ja, gør du også det? Ja. Ja. Gita Nørby og Lisbeth Dahl. Ja. Men de ligner også hinanden. Ja, de har sådan... De har samme frisør i hvert fald. Ja, det er det. Samme sådan gennemgående features. Skurkies lore. Vi har stadig ikke fået fingrene i ham, der er Birdie. Har vi sgu da? Eller er han død på en anden måde? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Skurkies lore. Ja. Bob Loblock, Loblock. Åh, nej, den der. Den har jeg aldrig spillet, den med her. Ugh. Så jeg aner ikke, hvad man skal. Det er the worst. For nu er jeg... the worst, ved jeg. For nu er jeg ved jeg ingenting. Ej! Jesus Christ. Åh, nej. Åh. Men nej, det er en fin bane. Jeg kan bare ikke lide den. Okay. Ej, den er ikke så stor. Det er en lille bane. Okay. Men jeg ved, at man kan få dommertøjet på. Kan man det? Ja, fordi det har jeg set screenshot af. Men det skal vi have så. Ja, godt. Jo. Jeg har jo ikke lige noget, vi skal lige have lavet thumbnails. Ja. Til den her serie. Fordi jeg vil gerne have nogle nye thumbnails på. Ja. Det er så kommer jeg lige bag med bag med. Bag om spilministeriet. Ja. Jeg glæder mig helt meget til den der SM-bane. Hmm? Fordi jeg synes bare, jeg har set sådan et billede af Hitman i noget kæmpe tøj. Jeg er ikke sikker på, at... Er det en af de andre spil? Jeg ved det sgu ikke. Fuck, man. Get to the holding cells. Det er ikke for sjovt, man. Den her, den skal du bare stikke af. Du skal ikke slå nogen ihjel eller noget. Prøv at se. Er det ikke bare en exit? Ja. Vi kører bare electronic locks. Ja, ja. Ja, ja. Interessant, interessant. Jeg er rystet, men jeg kan lide det. Men det er fordi, der er hyggepoliti over det hele. Ah, okay, ja. Så det er ret svært at gøre noget, man ikke må. Ham der, som fucking kunne stå ude, Henrik. The courtroom. The courtroom. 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 Hvad står der på kontrollen? Hvad kan man der? Room. The case evidence. Jeg kan bare komme ud af vinduet, tror jeg. Nå. Nå.
Det tror jeg ikke. Sær. Stærk sær. Stærk tabak. Jo. Det kunne jeg fandme. Lad os se, hvor det fører os hen. Udenfor. Endelig. Det var mega stuff i derinde. Der er så også cops over det hele. Fuck, mand. Ej, nej, altså, jeg er jo på herrens mark. Jeg kan ikke kravle op på den her. Det vil jeg gerne. Det gad jeg godt, at jeg kunne. Hvor tror du, udtrykket herrens mark kommer fra? Fordi det... Det ved jeg. Langt ude på landet. Det ved jeg. Det. Saul Goodman. Saul Goodman. Saul Goodman. Jeg er meget spændt på den nye Breaking Bad til... Better Call Saul. Ja, men... Jo, Better Call Saul. Ja. Men det er fordi, der var sådan en... Undskyld. Fucking... Hum. Ja, det er fordi, jeg har fået tacos. Det har du så ikke fået kotelet. Ja, det ved jeg godt. Stop lying, man. Har du spist tacos? Nej, jeg har ikke fået tacos. Det var fordi, jeg lød som om, at lyden kom fra min mås. Mås? Min mås. Fuck, man. Polisbaton. Seriøst, hendes mås, den er bare mega stram. Så, her politibetjent. Har du stadig, du kan gemme ham? Det har jeg. Politibetjent Bent. Godt gået. Tak, man. Jack White. Jack White. Ja. Jeg begynder at blive sådan lidt weird med Jack White. Jeg synes, han er ved at blive crazy. Ja, det her, det har han været i 100 år, men han er fucking insane. Nej, han er det. Ja, ja. Men det er fordi, jeg har altid respekteret ham ret meget. Ja. Fordi jeg synes, han er en rimelig sådan vild kunstner. Ja. Men jeg synes, det virker som, at han er begyndt at blive mega sådan, åh, oh, Black Keys, det er fucking nederen. Og sådan. Det var sjovt, men hvad fanden var det, jeg snakkede? Jo, det var Thor, jeg snakkede med om det i går. At det var helt vildt irriterende, når sådan nogle... Når to kunstnere, man godt kunne lide, havde beef. Ja, ja. Så er det sådan lidt, fuck, jeg kan mega godt lide Black Keys, jeg elsker også fucking Jack White. Ja. Og så er det sådan lidt, ja. Hvorfor kan ikke bare være venner? Men han har også gjort det med et andet band. Hvad er det? Lige efter, ja. Hvor han også var ude og siger undskyld. Ja. Og det er sådan... Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad i alverden jeg skal bruge min tid på herinde? Så skal jeg hente den der økse. Tomahawk. Hvad er det her? Skal vi prøve at se? Let's find out. Ah. Det var et par solbriller. Firstly squeezed. Firstly squeezed. Firstly squeezed mango shoes. Du skal bare derop. Det er da det, mand. Det er da det, jeg skal. Kom nu op. Men det er ikke der, du kom ud? Nej, mand. Dinkes. Er du sikker? Yes. Den Golf Club. Prøv at tage den. Den powdered wig herovre. Shit. Jeg har lyst til at kigge rundt herinde. Jeg tror du skal længere ned. Ja, jeg skal nok en etage ned, tror du det? Jo. Det virker sådan lidt på det, umiddelbart, at, fordi jeg ikke rigtig kan komme ud her i hvert fald. Skal vi prøve at gemme os herinde, se om han kommer ind, ham der? Ja. Så kan vi lige få en sådan på ryg på. Så går jeg ud fra, at vi har carte blanche. Men jeg tror ikke, hans MO er at gå ind og ud af det der rum. Tror ikke det? Nej. Hans motus operandi. Ja. Hans mocap. Nå. Det gør han nok ikke. Nej. Jo, men det er bare fordi, jeg gerne vil have... bare gerne have haft hans støj på. Jo, men... Jeg tror også, hun bare må gøre hvad som helst, når man er dommer. Det er godt. Ja. Også fordi, der er kun én. Hvad sker der med nu? Det er fedt, han kigger sig over skulderen. Han ved jo udmærket godt, at hun er alene. Ja. Så, nu går alt amok. Ja. Shitstorm.
Nej, jeg tror måske, jeg skal være dommeren. Hvorfor? Det ved jeg da ikke. Jeg synes bare, det lyder som en sjov idé. Det lyder som en god idé til et spil. Ja, men hvorfor? Ja, ja. Men hvor tit. Det er hot lunch, det her. Kan du kigge på ham lige? Bare igennem væggen. Han bliver pænt siddende. Climb through. Oh. Fuck, han kommer ind nu. Gør han det? Ja. Yeah. Er trespassing ind? Nej. Sorry. Just let it happen, man. Er I klar? Boom! New disguise unlocked. Har du så ikke superbriller på? Jeg har wish. Nej, jo. I sentence you to be cool. Take office. Kameleon. Kameleon. Kameleonen. Det var kameleonen. Har han i hvert fald nogle spor? Ja, det ser ud til at det er kameleonen. Og George Strickland. Hvad? Han hedder George Strickland, ligesom rektoren fra Back to the Future. Åh, oh, nice. Ja. Jeg ved, om det er en bevidst reference. Ja, fuck! Jan, vi sidder lige og optager. Kan du ikke lade med at lyse lige nu? Hvor ser han der? Han har en tindfugl her på. Ja. Wow! Åh, det er Hitman, snakker. Ja, ja, det har han gjort hele spillet. Jamen, til folk. Cut will now take 45 minutes. Why, Diane? Diane? Why? Diane, why? Why? I saw your boobs in the shower. Jeg tror, du skal gå ned på gulvet, ja. Og så går han til døren. Ja, det tror jeg også. Jeg tror ikke, det er nu. Åh, oh, shit. Fuck. We have fucked in the bomb. Oops. Vi er efter NDA on Saturday. Tror vi, at man er herinde. Så længe der ikke står 3 spassing. Så... Sheriff Skirky is the law. That's me. I am the law. The fire alarm. I am the fire alarm. What do you mean everything? I mean everything. I mean everything. Åh, oh, der er nogen, der har lavet en glass shiv. Men tror du ikke, at du... Her. Ah, måske. Jeg fandt det. Watch out. See ya. Fly. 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 Fuck. Stop picklock. Specialist. Sådan. Det var godt klaret. Jo tak, jo tak. Det synes jeg var rigtig, rigtig godt. Jeg tror jeg altid, jeg har shot mig rigtig godt. Men det er sådan, at du godt kan lide. Nå ja, men det er fordi, jeg synes det. Kan man ikke tage den her? If you don't mind me speaking, I'd also like. I can smell your pussy from here. Er det rigtigt? Jo. Ja. Er det rigtigt? Ja. Det var sjovt. Ja. Det var svarligt. Er det hernede, jeg skal? Spoopy. Spoofy? Spoofy. Ej, jeg vil gerne lige kigge rundt her, fordi jeg aldrig har spillet den bane her. Jeg tror faktisk, du skal dernede. Ja, det ser rigtig ud. Hvad ser han der? Old man Stevens. Sure looks like a broom to me. You said this kid was flying on the broom? That's weird. Those crazy kids. How fast? Hey you kids. You kids be cool. Skirk is the law. Third o'clock. Det kan du godt, kan du ikke det? Jeg tror bare de åbner for mig. Nå, jeg tror det. Ja, fordi jeg er the fucking law. Please, please, inspect the cells. I'm sorry, I can't let you into the main. Oh. Det er nok her. If you know what I mean.
det er der, vi skal ind. Ja, ja, 100. Det kan man se på mappen. Ja. Det er der, vi skal ind. Men vi kan ikke. Kan jeg ikke... Gør det nu? Ja, men jeg kan jo ikke rigtig begynde at pikke klokken af, når jeg står pilot på. Nej. Kan jeg spille på sig for mere? Men tror du, han går væk? Nogle gange gør de. Nogle gange kommer de også tættere på. Oh nej, han er ghost. Shit. He's a ghost. He's a good neighbor. Pick lock, det er altså, det er virkelig bare dumt. Hey, you know what? I'm just saying. I'm inspecting everything. Looks good. You people do God's work. Fuck. Åh, oh, jeg kan ikke slå ham der ihjel, jo. Nej. Prøv at se ham. I love my grandson. We hang out all the time. He's my best friend. And my grandson. He loves me so much. Ever since his father and mother died. Nej, Jan. Ah, de fucking old ass men. Ja, det er overstået. Kom igennem døren. I love my grandson. Pick the lock, Jan. Get out of here. Let's get in the cab. Nu kommer der en gul en. Fuck, det er shit, mand. I fought the law and the law won. I fought the... Oh, wait, I am the law. Locate Victoria. Den er godt nok... det er rimelig rart, der. This prisoner could use assistance. Ha! Good pun. I know my rights, yes. And now you know my left! Ah, det er sjovt. Hvad tror du, du skal? Ah, det var ikke meningen, det her. Nej. Shit. Hvad fanden mener de med this prisoner could use some help? Det ved jeg da ikke, man. Det ved jeg da ikke. Pis fede spil. Du kan også bare lade være, og så gå forbi. Jamen, jeg kan godt tænke mig at se, hvad der sker. Eliminate. Fuck, det er det. I love my grand. Oh. 2 mod 5, 68. Thanks for your cooperation. Not bad, man. 2 mod 5, 68. Ja. Hvad skal jeg bruge det til? Det er en safe code. Ah. Men jeg tror... Spoopy? Don't be too rough on him, boys. If you know what I mean. Er du god til at huske tal og sådan noget? Må jeg ikke tage ham ned, eller hvad? Nej. Vi er fucked. Jeg forstod heller ikke, hvad politibetjenten tager på. Det var da også dumt. Ja. Egentlig. Haha! Blæh! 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 Du er nødt til at shoot your way through. Nej, jeg gør ikke. Don't be too rough on him, boys. Hoi! Silent but deadly. Silent but deadly. Silent. You know my left. Det er sjovt. Det er noget Pokémon-ass banter, de har gang i der. Pokémon-ass? Ja.
Hvorfor er det Pokémon Band? Fordi det er sådan en eller anden... Nå, det er sådan mega... Ja, jeg kan ikke finde på noget Pokémon. Jeg kan ikke, virkelig ikke. Min hjerne kan ikke finde på noget Pokémon AS Banter. Men du ved, hvad jeg mener. Ja, jeg forstår godt, hvad jeg mener nu. Ja, jeg skal bare lige have det ind og vinde. Ja. Hvad må det sker her? Weird, right? Open the gate! Hvorfor gjorde du så? Det må du gerne være derinde. Fuck nu alt. Og de kan ikke se noget herinde. Fuck, hvor fedt. Kan de ikke det? Se, den der kunne jeg komme ind i. Hvis jeg havde koden. Men det er vel sådan en ting, at så kan han huske den. Ja, det er det. I'm sorry, sir. You don't know me. I'm just tipping my hat. I dropped several dimes on the floor. On the floor. I'm on the floor. Flow. I love to dance. If you want more, then take off your pants. Starships learning to fly. Nicki Minaj is a girl. Skift. Jamen, jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se noget. Du er på den, Jan. Åh, de har sådan nogle prison fights. Ah! Ah! Fuck, hvor er det bare ikke godt, det her shit. I'm sorry, guys. I'm just a regular old backwoods kind of Der er heldigvis ikke nogen foran dig. Hvorfor? Why, Jan? Jeg forstår ikke, hvorfor han er. Hvorfor fik han ikke? Nej, det forstår han ikke. Jeg vil så lige prøve at holde den. Det var fedt. It's okay, guys. Keep fighting. Don't worry, guys. Just keep fighting. Keep fighting. Fuck. Backup arrived. De er på vej ind. Kommer ind lige om lidt, Jan. Fuck. Hvad laver du? Jeg ved ikke. Jeg kommer til at trykke på den forkerte knap. Hvor fanden går du derved? That is too crazy. Damn, son. Let's just play it again. Det er svært, det spil her. Kom så, Jan. Du kan gå. Kom så. Kom, du kan gå. Kom, du kan gå. Du kan gå. Du kan gå. Shoot me, Gio. Du sagde, at hun godt begyndte at miste vores arbejde. Ja, fuldstændig. Ups. I know how it works, guys. Come on. Just come on, guys. Just give me 2 seconds. You just be cool for once. Come on, man. De går nok hurtigt til at gribe deres pistoler. Ja. Yeah. Yes! Maximum power! Jeg får spørge, hvad... Få fat i den der kugle. Skift tøj. Ja, det kan ikke betale sig, når de kommer herhen. Fordi at de... Men! Du skal ikke dø nu, Jan. Ja, ja. Spis du noget. Fanden har jeg ikke tænkt mig. Gå hen til ham der mand, der får koden. Jeg har fået den. Har du fået den? Ja. Fedt. Hvorfor kan du ikke bare... Kan du ikke bare tage mig havlede ham, eller hvad? Fuck, hvor tæt på. Shit, man. Så er vi clear? Yep.
Det blev lidt messy. Come on! Var det det hele? Fucking stunt cock. Er det det eneste? Stunt cock! Ikke nu, Jannik. Jannik, jeg kommer op med at kysse mig. Please, man. Please, man. Just want a kiss. I just want a kiss, man. Oh, God. Vil du skifte tøj? Ja, fordi jeg må slet ikke være her nu. Mm-hmm. Men i kassen lige der. Überhaupt nicht. That's good. Der ligger også noget evidence. That's some good ass planning, man. Free evidence. Man planning. Man. Det var fedt. Så var sådan helt lang til lang. Og hygger sig. Og det, var det lige her? Ja, det var det vel ikke. Yep. Yeah, that's why I give me some of that. I'd like to goggle his marbles. Ja, hallo? Ja, hallo? Undskyld, det er min kone. Hun er frygtelig syg. She got the cancer. Nå. Ja. Du skal bare ind igennem døren der. Kan du bare lave pusse for mig? Åh, nej. This chain looks fragile. Det var da heldigt, at jeg havde bullets. Ja. Yes! Jeg så, at jeg stod der med pikken på skat. Ja, og det er æder med ikke et fedt sted at have sin pik. Det er det ikke. Står pikken lock. Det er heller ikke et fedt sted at have sin pik. Hvad siger de? Han sad fast i døren, da de ankom. Med hvad? Hvad? Shit. Oh. Wow. No way, Manuel. Oh, nej. Har der nogle sweet sideburns om der? Ja. Har han godt. Jeg ville aldrig kunne bære en sideburn. Jeg gad godt, at jeg kunne gå nogle ordentligt nu. Ja. Så ville jeg totalt meget. Det er noget af mit svageste skæg, det er lige der. Det er dit. Goddamn sideburns! Ja. My only weakness! Ja. Måske jeg skulle prøve at få sådan en ligesom... min skæg, det er lidt langt nu. Måske jeg skulle prøve at få sådan en ligesom Joaquin Phoenix, han har i den der... Paul Thomas Anderson måde. Han har også nogle sweet sideburns. Åh, oh, ja, gør det. Så skal jeg bare barbere det af her. Sådan lige ved kildebenet ned. Ja, bare sådan helt helt nice. Lige, og så bare kun have det her. Det kunne altså være ret nice, ret cash. Fucking cash. Tinfoil man hat. No way. Kunne man have fået. Ah, den har Morten på, kan jeg se. Hat man. You never get to me, hat man. Gavel. Fuck, der er mange ting. En vars. Tomahawk. Den har jeg gået rundt med hele tiden, hele dagen, har jeg sagt. Yes, men det var jo endnu et afsnit fra Spilministeriet, eller Jan og Jannik spiller Hitman. Hitman! Og jeg håber, I kunne lide det, og I synes, det var hyggeligt. Ja. Vi synes, det var sjovt, selvom det er svært. Ja. Nu er der ikke nogen af os, der kan huske, hvad der foregår længere. Overhovedet ikke. Så nu ser vi, hvor mange baner, der er virkelig, han er tilbage. Ja. Det ved vi sgu. Ja, det kan gå begge veje. Ja. Tænker jeg, nu er vi jo lige blevet fanget. Ja. Så næste bane bliver nok rigtig spændende. Ja, det tror jeg også bliver rigtig, rigtig spændende. Så følg med om 2 dage. I overmorgen. Gør det. Og så bliver det fucking nice. Hej hej. Hej hej.